Hvad synes du så om debatten? Jeg synes, det var en god debat. Der var gang i den. Synes du, der er en af dem, som sagde nogle ting, som var rigtig fedt? Altså, jeg kan godt lide, hvad Mogens Lykketoft sagde. Jeg synes, han var rimelig cool. Ja, han var en cool? Ja. Ja, hvad synes du om Mogens Lykketoft? Jeg synes, han er kommet godt frem med sine punkter. Der var bare lidt for meget mudderkastning for min smidning. Jeg synes hellere, at politikere skal komme ud med deres egen holdninger end række ned på andre. Det kan godt være, at regeringen har siddet i 6 år, men det er ikke alligevel ikke oppositionens opgave at række ned på den. Og hvad synes du? Jeg synes, det var Pia Dyr, der ligesom havde mest hold i sine holdninger. I hvert fald det, jeg var mest enig i. Stemmer du? Nej, det gør jeg ikke. Jeg er ikke endnu, men jeg ville stemme SF, hvis jeg kunne. Hvis du kunne? Ja. Alright. Dine forældre, hvem stemmer de ud? Min mor stemmer Enhedslisten, og min far stemmer SF. Ah, totalt. Okay, fedt. Og hvad synes du om de radikale? Radikale, jamen det er jo sådan, hvis I dem, altså dem, det synes jeg, dem var jeg meget på sidste år, men ikke helt så meget i år. Alright.